Nå, let's try it then. Ej, der er tre, der er seks, der er. Ja, jo, sorry. Seks characters, du kan bruge for start af. Jeg springer over tutorialen, det behøver jeg simpelthen ikke. Hvad så, er det ikke noget, jeg burde, eller hvad? Wingman. Og der er... musik. Så hvordan vælger jeg, hvilken våben jeg vil have? Jo, der er perks ved siden af, eller hvad? Ja, jeg tror, det er de våben, du har. Du har to primers og secondary. Nå, okay. Åh nej, vi er mod Phantom! Jeg er ikke med. Det ved jeg heller ikke. Det er jo third person. Åh, det ser cool ud. Jo, what up, Åh, hvad så? Hey, yo! Ba, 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 ba. That's nice. Ja, det er cool nok. Oh, open shop, okay. Oh, det er Counter-Strike. Ja, jeg køber så machine gun. Jeg gætter på, at vi er close quarter her. Man bruger med sine abilities. Det er cool. Hvad var det nu, min ability gjorde? Jeg kan ikke huske, hvad min ability gjorde. Det er den der kniv der. Nå ja, kastekniv. Du har ændret skulder på en. Okay. Ah! Kan man rulle? Lidt control. Jeg dør, jeg har 4 HP. Oh my god, Michael, jeg er så død. Jeg prøver at være på dig. NEJ! Man, skøb sin perks, og that's nice. Oh. Nu har jeg allerede pistolen, så du beholder det her, okay. Jeg køber den, han er nice. Ej, det var en smoke. Lort, kan jeg sælge den igen? Undo purchase, og så køb den her. Nå. Lort, man kunne skyde på dem fra start. Jeg synes, min sensitivity er fint, man laver om for den, når jeg zoomer. Hey, hey! Ja, hun død. Åh, nej! Ja, jeg fik ham. Jeg samler en tag, Kåre. Vi skal passe på her, man kan bare skyde hinanden. Au! Jeg er til venstre for mig, tror jeg. Ja, han er lige til venstre. Ej, jeg kastede kniv efter ham, men det gik satme ikke godt da. Jeg er så low, jeg skal lige cover for heal. Kan du heal? Ja, jeg tror man regener efter lang tid. Ja, det gør man. Fik ham. Oh, nice. Kom over til højre, han står lige der. Kan man ping? Ja, man kasser. Er sådan den her op igen? Ja, man kasser. Kaster jeg den der? Ja, jeg gør så. Der er tight i gangen her. Jeg kapper. Ja, han peaker her, Jeg rusher ind med en kniv, dude. Jeg bliver nødt til at prøve, sorry. Nej, det gik ikke overhovedet. Sorry. Hallo. Kom on. Ja, han pusher dig. Peaker. Kom så der, det var da okay. Jeg leder efter nummer 2. Jeg kaster et svær på ham. Hallo? Jeg rusher ham med et svær. Nej! Det er umuligt at dræbe dem med et svær. Hvor er han? Jeg fik den ene. Nej, jeg pusher rundt om. Tog den anden der. Au. Fik ham. Vi skal bare lige i gang, jo. Ja. Det er en granat, man kunne koke bare. Jeg fik ham med mit kastesvær! Det er skidt. Jeg går ind og finisher ham. Reclaim katana. Står jeg stadig ved finisher ham. Står der ham? Ja, han står lige. Han er revealed. Stof. Jeg var så tæt på at dræbe den anden med katanaen også. Jeg troede, vi vandt. Ja. Hvor snakker man henne? Aner ikke. Hallo? Jo. Kunne du høre mig? What the f***? Hvad sker der?
du flyver til sejlet. Jeg tager B. Okay, jeg tager også B. Ja, damn! Det er cool nok. Kan man gøre det her? Det vil være OP. Nej, det kan man ikke. Nå, de dør alle sammen derovre. Enemies planted the bomb. Stop them. Au, au, au. Ah! Jeg død. Gik ikke så godt. Ingen steps. Jeg tror, de går efter A. God damn it. Jeg kom bag dem lidt. Fik en. Ej, du var assist. Ah, lort. Ja, jeg fik en. Fik to lang. Jeg nok havde to. Yes! Er det fuser? Hvad er det fuser? Hold F inde på den. Jeg tager et af deres ud. Nu spørgsmålet, om de ikke prøver B. Her er det A igen. En der svømmer? Han er død da. Skal han da lade være med det? Åh ja, så får jeg wallhack igen. Og det er så OP. Knocket en. Og så ligger han i el. Ej, for grinen. Er det på sejlet? Ja. Oh, kom nu! Oh, okay, jeg prøver at gå ind. Jeg har brug for din immediate assistance. Er han også død? Vent, ja, vi gjorde så. Easy, easy, squeezy. Nu prøver de bait, dude. Hey, man kan se dem flyve derovre, jo. De flyver alle sammen mod dig igen. Ja, jeg kan bare blive her, det må vente, så. Same. Ah. Oh. Fik en. Fik en mere. Fik en. Der er en midt side. Han er også død. Oh my god, det er så OP med det warlock der. Man kan se dem igen, de flyver bare derhen. Ja, ser jeg en herinde. Jeg kom med den. Ah, jeg er død. Oh. Det var jeg klar på. Det er en håndgranat, det der. Det skulle vist ikke. Utility out. Fik to. Ej, shit. Jeg nakker en med kniv, så. Ja, jeg fik ham med en kniv. Au, den sidste, han står der. Der er kun en tilbage. Yes, nice. Oh, så giver vi en ny character. Nu skal vi attack og vælge characters igen. Jeg vælger ham igen. Og så skal vi købe vores ting for nye. Kan vi altså plante en bombe, eller er det en, der har en bombe? Jeg har en bombe, måske. Ja, jeg har en bombe. Der er ikke nogen her, jeg er lige wallhacket. Der er ingen. Hvad da? Sip. Shush. Oj, der står en ude på målen. Gør der ikke mere. Oh, thank you. What did you expect? Nej. Wallhacker. Ja, jeg tror, han kommer herfra. Ja, det gør han. Ah, lort. Kaster min nade af helvede. Han er også død. Nej, han er ikke død. Okay. Jeg kaster min kniv bag ham. Jeg kommer lige til at miste lidt skud. Har vi vundet hele gamet nu? Ja, nej, jeg skal til 7. Okay. Ja, dude, vi kan være hos team. Det kan jeg godt se, vi gør. Ej, hvor sjovt. Skal vi prøve af? Ja, sjovt. Lad os. Der er tre, der lander hen ved B nu. 4! De gør altid B. Kom. Hvorfor kigger de ikke bare på os? Jeg ved det ikke. Det gør de ikke videre, man kan. Det er helt klart. Hvem har bomben? Er det mig? Dima. Jo, hvorfor? Han planter ikke. Bomb dropped. Wall hacker, man. Det er det sidste, der står derovre. Skal vi skyde igennem det her? Nej.
Hit me up. Og what? What? Jeg skal lige lade skud i. Og jeg slåede. Hallo. Ah, jeg døde. Jeg blev nødt til at push. Jeg blev skudt fra en anden vinkel. Jeg troede kun, der var en tilbage på deres team. Men der er åbenbart tre. Okay, de lander i midten. Ja, jeg går i. Lad os tage af, ja. Okay, og wallhack. Åh, de står alle sammen, En, der er skadet rimelig fint. En død. En wallhacker. Åh, for satan. En død. Nå, så vandt vi da det. Ikke med min kniv. Det var da nemt. Det var easy. Ja, en død. Free on middle, 3, 3, 3, 3. De er alle døde, mand. Another one, the last. Get up on your reviving. Okay. Jeg troede, jeg snakkede på min knap. Så rollede jeg lige ind i en håndgranat. Åh, han lagger. Det er da nemt. LOL. Man kan ikke skyde ham. Au! Mikael! Au! Fik ham. Ja, sygt. Hvad er det? Ej, du gør ikke. Okay, oh my god, oh my god, jeg dør. Åh, oh shit, han har også clusters. Au, for helvede. Han kan to af deres med cluster. Åh, oh, det er min granat, det der, sorry. Jannik! Ja. Ja, det var sgu min håndgranat, boys. Det er ikke sådan, man gør. Nå, han har thermal igennem det der. Ja. Ja, der er han. Tvist, du er stumt. Stum. Ja. Okay. Oh, he's good at chill. This is what I call the outplay. Ja, and the fuser. Outplay, you dumb bitch. Well done. I am Katana man. Jeg vil melee dem alle. Han har fået to skud i ansigtet. Yeah, I'm okay now. Stop på B. Jeg er efter ham. Jeg kniver ham. Han er knivet. Okay. Jeg kastede min katana på en. Hun er også død. Nej! Jeg kom til at kaste min katana i stedet for at slå! Og det er pinligt, det her. Okay, nice. Get up! Ah, there's a fee- God. Defending here! Yannick! Defending here! Nej, det var ærgerligt det der. Jeg downloadede to derhenne. Der er en lige foran mig. Lige en foran. Ah, fuck. Oh, shit! Han var lige foran mig. Ser du ikke det? Wow! Hey, skal vi melee den sidste? Melee only, boys. Hey, jeg ser en herude. Ja, bare. Ja. Ja. Jeg går, Jannik. Okay, er du klar? Let's go. Ah. Oh, this. Oh, Sunne. What? Yeah. Oh, man. Ah, fuck. Okay, ja. Okay, Emil, det er op til dig. Så var nok 4. Hvor er det, hvor kan de lide at få dig væk?